forsøge i løbet af de næste par dage at afdække de 4 individer, som ligger hernede, som jeg kan præsentere. Vi har en ældre mand herovre, vi har et cirka 9-årigt barn liggende her, og vi har en yngre kvinde liggende her. Kvinden og barnet kigger på hinanden. Nede i fodenden har vi så en yngre mand, som er næsten lige så gammel som kvinden. Og bare det, der er 4 personer i samme grav, er der straks et problem. Vi har aldrig set sådan noget. Så mange personer i en grav før, så det, noget af det, vi skal have fundet ud af, er, om vi med sikkerhed kan sige, at de er samtidig. Det vil sige, så må jeg nok bede om kom. Ja, det. Det er jo sådan noget, de har... Prøv ikke den sviver. Jeg har ventet. Nu sænker jeg den bare stille og roligt. Skal du ikke have den nede under snoren? Hvad? Kan du ikke tage sådan ned? Ja. Ja. 1,15. så kan du godt give mig den. 1,35. Hvad var det? Så kom den. Sådan. Se så. Må vi lige prøve at se. Nej. Okay. Næste er 9. Du har det øverste her. Ja. Nej, det er det ikke. Jo, ribbenene kommer også. Ja. Der ligger en lidt på svært, ligger jo det. På begge lårhoveder, ikke? Jo, det kan næsten ikke være. Nej. Jeg har den på det før. Den her højde havde været for højt med et bræt. Ja, ikke? Ja, men altså, vi kan ikke ligge med den. Det er jo for højt. Ja. Det er besværligt. Og hvad er jeg træt af de alklumper. De er hele tiden. Ja, de forvirrer frygteligt. Ja. For man ligger og kredser om og tror, det er en knogle, ikke? Helt som ligesom tør. Hvad dag er vi nået frem til? 4. 5. Gravdag eller sådan noget. Ja. Og vi er efterhånden oppe på 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så noget af 20 individ. Ser du til højre? Mindre det der. Nej, det der kan ikke komme derfra. Nej. Godt 6 individer. Det ser ud til, at vi har et spædbarn her. Okay, han ligger højt. Og det er en yngre mand. Hvad vender han? Ja, det kan du da se. Han vender hovedet mod nord. Og fletter ben med de andre? Nej, han ligger i lidt hokker op ad siden. Ja, det gør han altså. Han strikker. Det skulle han noget sært. Nej, for han skal op ad siden. Ja. Han har en bindolk bag hovedet. Bindolk? Ja, eller en flåkniv. De Så har han en hjortaksøkse, hvis skafthul er her. Ej. Og slået over. Ej. Så mangler vi noget af hans venstre underarm. Men det kan være, det kommer i. Men da hans fingre kommer hernede, det er hans kraftige lår, der kommer ned her. Hvor velbevaret. Og han bøjer derover, ikke? Og der er altså vi oppe, hvor det er lidt ødelagt, ikke? Og fødderne og tæerne kommer hernede, ikke? Ja, okay. Ja, vi er med. Vi er med. Så er der den gamle mand her. Det er en gammel mand. Som er en 50-årig. Ja. Op mod de 50-årige. Det er værd, tak skal du have. Det er værd, der siger det. Ja. Og han er i virkeligheden nok den, der kommer først ned i graven. For han ligger meget udstrakt. Han fylder meget. Han ligger helt udstrakt på ryggen. Flaget ud. Ikke? Ja. Han kommer der med den ene arm og benene ned her. Ja. Godt. Hans bækken, der er den flintkniv, som muligvis er tilhugget på det sted. Og det der, som jeg ikke rigtig ved med en flintkniv, men det må Helle finde ud af. Så har vi altså en tværreduceret flække derovre, som muligvis er med skabtårnen dernede, som typisk vil så vil være sen ærtebølle. Men hvem den tilhører,
Ham eller ham er jo svært at sige. Godt. Han, ene hånd, han griber sig om låret, og han griber sig der. Han ligger med hænderne sådan nede under bækkenet. Der er en lille smule hul i ham, hovedet, men det gør, at han er meget tyk. Kraniet, der var der bandelorm, siger Balslev. Vi kan det hele her. Hans tænder er enormt nedslidte, ala hvad det er over på den anden side i Sverige, så han er måske fra sådan en skatteholmer. Så nedslidt plejer det ikke at være, siger verden. Godt. Så har vi et 8-9-årigt barn der, kommer ned her. Bækkenpartiet. Det ene over venstre lår, underben, højre lår, underben ned der, ikke? Okay. Der ligger omkring det lille bækken her nogle tandperler. Både ligger under og over. Så det som skulle tilhøre barnet, så må det være en pige, altså sådan som det ligger der, så kan det godt blive. Så har vi en, og de lærte er lidt uenige, men det er altså en 18-årig, om det er en ung pige, eller en ung kvinde, eller en gammel pige. Det er ikke det at sige. Hun ligger tilsvarende som han gør, op ad siden, men ikke helt så meget som han gør. Og de ligger ansigt til ansigt, de to imod hinanden. Ikke også? Der ligger, hun har en bennål som hårnål. Og så er der lige en spadestik kommet ned her og forstyrret. Der er også nogle tandperler på hende der. Rundt der kommer der, ikke? Og vi er lige på vej ned i bækkenet her, kan jeg se. Okay, så meget så godt. Og hun kommer den vej nedad. Godt. Så ligger der oven på hende her, og ved siden af den der her, et hoved, der er smadret ud. Ribbenserie. Så kommer der underbenene, lårene, underben og hånden ned og så videre. Og der ligger altså et barn som Werner. Hvor gammel er barnet? Ja, det kan være fra fødslen op til halvt år. Fødslen op til halvt år, det er fint. Og vi er blevet enige om, at det er født. Det kunne være pigens. Men hun kunne godt have været moren. Men til ikke det der. til det andet. Men ikke til det andet. Det er, så er det både kriminelt og fysisk. Fysisk umuligt. Ja. Så skulle hun have været en 11 år. Hendes kæbe, eller barnets kæbe ligger altså her, den der markerer tænderne, ikke? Så ligger der nogle dyrknogler her, som er øvre ender der, og så ligger nogle trekantede her. Og det er sikkert rådyrklove, der ligger i det parti her. Plus en stor vildsvinetand. Det samme fænomen havde vi oppe i Vedbæk med rådyrklove. Og enten er det altså en del af et smykkesæt, der lå det også ved barnet, enten en del af et smykkesæt, eller det er det, der bliver tilbage på skinnet siddende. Du fjerner resten. Men det mærkelige er, altså vi mangler nogle lange knogler for til en 1'er og en 2'er imellem den led ind og op til det, der markerer klovnen. Klovnen er selvfølgelig forsvundet, ikke? Fordi det er horn der, men knoglen indeni er der. Det er, hvad vi har heroppe. Okay. Så kommer der hernede et barn ind, hvis hovedet må ligge her. Bækken kommer her, og det kommer ned her. Og det har vi ikke rigtig, vi glemmer hele tiden at få alderen omkring hovedet, og det gør vi, fordi oppe over i Skatteholm, der fandt de dels maveindhold, nemlig fiskesuppe. Men de fandt også fiskesuppe omkring hovederne og omkring fødderne. Det var dog sikkert. Så du får altså lige en gang chat kold fiskesuppe med. Jamen, det var dog... Hvis den ikke har stået i container, ikke? Altså, man går altså bare container og sådan noget der, ikke? Ja. Men vi har ikke set den eneste fiske, vi har. Nej, vi har altså overhovedet ikke set fiskekogler, synes jeg. Men det er, Ulla, det er hvad er det der? Højpikket hundesteg eller sådan noget, så du kan næsten ikke se det. Og det kan man ikke. Nej, for jeg synes mange gange, når vi sprøjter, så skulle vi kunne se den. Altså lidt vådt, så kommer det jo. Så vi graver altså med bløde graveske og så med bag. Med bløde graveske, det er blød hånd. Ja. Det er der jo. Nå, det er spist.
Afdag i denne omgang, hvor vi nu kan præsentere det færdige resultat, liggende i en nord-syd orienteret grav, i alt 8 personer, med 4 personer i hver ende. Thank you.